Ja, mine favoritprodukter fra MIIEGO, det er MiiBUDS Play. De sidder fast inde i øret, men samtidig uden man rigtig bemærker det, og så spiller de bare sindssygt godt. Så jeg tænker, at det er nogen, jeg vil komme til at bruge, når jeg skal træne i løbet af i vinterperioden, men også i løbet af den næste sommer. Det er helt sikkert dem, jeg vil komme til at bruge i den forbindelse.